Vi skal kigge på, hvordan man kan lave simple skitser af geometri i Inspire. Det kan fx være, at man har fået en opgave, hvor man får en trekant, men der er ikke nogen skitse i opgaven, og så er det altid en god idé at tegne en. Man behøver ikke gå ind og konstruere den. Det er ikke et krav, og hvis man vil det, så bliver det lidt besværligt. Men man kan godt tegne noget, der ligner nogenlunde. Så vi kan se, at siden B skal være den længste, så skal vi have to sider A og C, hvor A skal være lidt mindre end B, og C skal være noget mindre. Så jeg går ind og tegner vælger geometri, og så tegner jeg en trekant. Den ligger over under figurer. Der ligger trekanter, løse rektangler, andre polygoner, cirkler. Så jeg tegner en trekant, hvor jeg har 3 sider selvfølgelig, hvor den ene er noget kortere end de to andre. Så kan jeg op under handlinger skrive tekst på. Så kan jeg skrive min lange side hernede. Det må være B. Og den ved jeg jo, den skal være 8,5. Den knap så lange side heroppe, A, skal være 7,1. Og den sidste side herovre, C, skal være 5,9. Vær opmærksom på, at når man har skrevet noget tekst herinde, så skal man lige trykke Enter for at gemme det. Godt. Det er ret tydeligt, at det her er ikke en nøjagtig skitse. Jeg kan ikke måle på den, men det giver mig stadig en fornemmelse af, hvordan tingene ligger i forhold til hinanden. Og hvis jeg nu tænker, jeg skal lige trykke Escape for at komme væk fra teksten, sådan der, at så passer den måske lidt bedre, hvis C bliver en smule længere. Nu kan jeg så indsætte også mine hjørner her. Yes. Godt. Så vinklerne må ligge A, B og C på den måde. Jeg kan ikke bare måle vinklen A og B, jeg er nødt til at beregne det, men det giver mig stadig en fornemmelse af, hvor trekanten ligger. Og når jeg skal indlægge vinkelhalveringslinjen til A, jamen så ved jeg også, at den må ligge her et eller andet sted. Så det giver en simpel lille hurtig skitse.